spørger jer om hjælp eller om råd og vejledning. Vi håber, at I holder ild i ROI-flammen mange år endnu. Som næstformand i ROI, der er det mig en stor ære på vegne af ROI at udlevere diplomer og sige jer en stor tak for den kæmpe indsats, I gør for foreningen. Det er en fornøjelse at arbejde sammen med sådan nogen som jer. Tillykke og tak for jeres kæmpe indsats i ROI. Årets leder 2009. Ja, måske er der nogen, der allerede har gættet det. Jan og Claus